nåede lige at få åbnet en øl, så gik den lille stang der. Så nu har han presset. Hvad fanden er det, der bipper sådan? Nå, det er vores dommer. Så kan jeg da lige hugge igen her. Hvad? Kan du lige åbne lidt? Og Uffe han har lige taget stangen. Jeg tror ikke, de er så store. Hvor meget må jeg sætte den op på i bremsesånden? Du kan bare sætte den op til. Der er det. Ja. Så fanden røg blyet af der. Ja. Hvor skulle det nye brødrekord, det her sådan? Ja. For ellers så går den måske ind under båden. Det er en stor hvide side dernede. Nu må hun så. Hånden. Ja. Filmer du? Ja. Ja, hvad er det, når man har rørt ved literen, så er den ombord, er det? Siger man ikke det? Hvad? Jo. Når man har rørt ved literen, så er den ombord. Jo, men det er den jo også. Der er vi den bare. Ja. Skal du stå med den lidt? Ja. Ja, det er fandme. Hold kæft, det er en flot fisk. Ja, den er rigtig flot. Den sidder bare, hva'? Ja, han sidder lige Det er nok, helt som den vildt. skal. Ja. Tak for kamp. Bare videofilm, ikke også? Ja. Kæft, det føles bare nok som om, den var væk lige pludselig. Så bare give den noget gas den vej over der. Filmer du, Jeppe? Ja.
den lille stang? Hvad? Var det den lille stang? Nej. Øv. Er det så langt endnu? Nej, den er ikke så Nej. langt ude. Du må sgu da snart kunne se den. Nej. Ja, det kan ikke være længe inden den biler, den kommer i hvert fald. Har vi taget ballonen, far? Den røg selv af. Nå ja. Nu er jeg lige i tvivl. Nå, nu så jeg. Jeg så fedt. Ja. Det er ligesom at stå og hive i min terrasse derhjemme, det her sådan. Det er nogenlunde det samme. Ja. Godt, den er god. Så er det en ny bådrekord. Det er det også. Den står på 12 kilo der. Ja, det er bare... Det fisk 2 i dem også på i går. Og det der, det får du så ondt i ryggen af. Jeg kan se den, far. Den var dernede. Jeg ved ikke, om kameraet så det. Ja, bare med sidepres på den. Nu kan vi godt se den på kameraet. Ja. Den er stor. Nu bliver den ramt af motoren lige om lidt. Det var lige før det første læsen der. Ja, bare få den helt op, sådan så... Finder du den, Jette? Ja, ja. Den er lige herfor. Skal jeg rydde op? Jeg kapper bare den. Hvor lang tid vil du holde den? Får den lige lidt ild her. Tak for kampen. Whoop. Nej, nej. Nu er den gamle fisk på igen. Far, måske næste gang, så skal jeg slet ikke med, fordi det kan være, at jeg ikke skal være der, for at den gider hoppe på. Nej, jeg tror, du skal med hver gang. Du skal bare ligge derinde. Så er vi heldige. Har du bly så? Ja, ja.
Jeg vil da håbe, du har flere pilsner med. Der er kun én. Hvad? Der er kun én. Har der kun én tilbage? Ja. Skulle du ikke have nogen spil med? Nej, det er Sørens far. Ja. Nej, jeg tror, din far han trænger godt Han kan til bedst tåle det. Han er i bedre træning, end jeg er. Ballon, den flyder derude. Er den hård? Ja. Ja, du filmer mærkeligt rundt i luften, tror jeg. Ja, det ved jeg. Det er sådan, man skal blive lidt søsyg, når man kigger på det. Det er meningen. Okay. Faktisk synes jeg skal flytte mig. Det er okay. Kan jeg se den store hvide side dernede? Åh ja. Det kan man også godt se på kameraet nu. Kan man det? Ja. Her. Så fik jeg tvivlen ombord. Ja, så kom tvivlen. Ja. Det er jo fandme lyde den, så det er... Det har du taget af for længe Ja, siden. det er rigtigt, ja. Ja. Den er der. Ja. Du ser, om det er den samme. Det er ikke den er større, den her. Den kæmpe var det godt. Ja. Nu slår man ind under. Hold op. Den er tyk. Den er tyk, sådan. Den sidder yderligt. Nej. Jeg kunne lige se spidsen af krogen. Ja. Filmer du den, Kat? Ja. Det er godt. Ja, bare sluk motoren. Den er godt nok godt væk. Har du den, Kat? Ja. Kameraet, kan du lige sige hej til Jeppe her? Hej, hej. Så skal jeg sådan den af. Farvel.